Kasper, vi improviserer nu, men... Hej Kasper med K. Det er din Roskilde-lejr. Yeah, Roskilde! Vi vil se dig græde! Erklæret! Vi vil alle sammen bare lige sige tillykke med dit bryllup i morgen. Det er jo i dag, som er der fredag, og i morgen eller lørdag, så det er i morgen, du skal giftes. Dag, du har chancen for at bolle udenom. Vi holder fyren af i dag, Kasper. Hvis du skal knalde med nogen, så er det lige nu. Lars! Vi glæder os til at se dig gifte næste år, 2013, på Roskilde. Vi håber, du får en helt fantastisk dag, og vi håber ikke, du fortryder alt for meget på søndag. Og der er lige en, der skal ind og sige hej også. Kasper for helvede. Tillykke. Til næste år, så har du forhåbentlig 2 børn, men du holder kæft omkring det. Vi ved, hvor gammel hun er. 6 måneder, blev der sagt. Til næste år. Godt bryllup!